Hvad? Så spiller vi fodbold. Så kast bolden. Kast. Han skal fange den, Peter. Men jeg skal fange den. Hallo. Hun er... Så. Hvor var det godt lavet, det der, hva'? Er det god til at spille fodbold? Den er rigtig god til at spille fodbold. Hva? Den er rigtig god til at spille fodbold. Så kast ned til mig. Anton, kast her ned til mig. Du.